Hej allesammen. Jeg hedder Mads Pedersen. Jeg er for et par måneder siden blevet verdensmester i cykling. Jeg støtter Danmarksstafetten og håber, I vil gøre det samme. Det er en god sags tjeneste. Det er børn på flugt. Så jeg håber, I vil komme ud og køre en tur med dem. Med kollegaer, med venner, med ligesindede og med tosser, der også kan lide at køre på cykel. Hvis jeg har muligheden, så er jeg der på en etape eller to. Kan ingenting love, men jeg skal prøve at gøre mit for at være der. Men i hvert fald, så synes jeg, I skal støtte op om Danmarksstafetten og støtte op om børn på flugt. Jeg gør det i hvert fald. Vi ses på vejene.